Hej, mit navn er Johanna. Jeg har lige malet billedet graffiti. Og mens jeg så malede billedet, fik jeg sådan nød for børn. Og jeg kunne godt tænke mig, hvis der er nogen, der vil købe billedet, og så vi fandt frem til, hvem der trængte til eventuelt penge, der kom frem. Jeg går den vej, for den har jeg aldrig prøvet før, og i YouTube. Jeg er normalt pingvinmaler, men jeg skal jo prøve noget nyt. Lad os komme i gang. Vores verden har ondt i sjælen. Lad os møde verden med kærlighed. Det begynder med dig og med mig. Jeg ønsker jer alt sammen god jul. Lad os gøre noget ved det. Nogen skal starte op med det hele. Mange gør noget godt. Men hvis alle sammen gør en indsats, så vil der måske slet ikke være krig. Hvorfor er der krig? Har vi stillet os det spørgsmål? Hvorfor er der sult? Hvorfor er vores børn ked af? Hvorfor er vi alene? Vi trænger til kærlighed. Næste kærlighed. Det begynder med dig og med mig. Med os alle sammen. Kan I have det godt? Hej. Men kig lige forbi Johanna Westphal. Jeg har en hjemmeside, og den hedder Pingvinmalerier, og en anden hjemmeside, Aronia Haven. Kan I have det godt? Hej.